Jensen. Altså, homie. Homie. Vi fucking elsker en fest. Vi fucking elsker en fest. Der ser du piger. Drej lidt til højre. Der. Hun er ved at tjekke den for vildt. Hun er noget på krogen. Det ved jeg. Så lover jeg. Lige bagved dig har du Asger og Sune. Der, bum! Asger, nej, det er Sune. Det er Asger, bum! Der. Og jeg lover dig for, at der er så mange damer i de to, så det fatter man slet ikke. Nej, der er ikke damer i mig. Nej. Så er der også hvad bliver jeg nødt til? I gang. Så det vil sige, at lige om lidt, inden længe, så vil der komme ny musik heroppe. Vi tager spørgsmål fra salen ude. Fortæl noget oceaner-joke. Okay, hvorfor tager oceaner ikke penge med til Nordmære? Anna er så smuk, så det falder sig. Altså, Michael er den helste i verden. Michael er den helste i verden.